nu skal I høre her. Vi skal arbejde med det, der hedder monogrammer. Og det vil sige, at monogrammer, det er, hvor man tager sine forbogstaver, og så laver man sådan et flot monogram, hedder det. Det er sådan noget, der tit er på flag. For eksempel de kongelige, de har deres egen kongelige monogram. Hvis I ser her, så er det dronning Margrethes monogram. Er der nogen, der kan genkende nogle bogstaver i det her monogram? Ja, Anne-Sophie? M, ja. Og hvorfor tror du, det er M? Det er hun hedder Margrethe. Er der andre ting, Marie? Et total. Hvorfor er der et total? Ja. Ja. Og så er der et sidste bogstav her. Nu kan I se, hvad det er. Sig noget. Rex. Det er for Rex, fordi hun faktisk hedder Rex til efternavn. Det er så hende, så hun har en kongekrone. I skal så designe jeres egne monogrammer. Til det, der kan man bruge... her er der sådan et alfabet. De kan godt lide, at bogstaverne er sådan lidt snørklet, så her er der sådan et alfabet, I kan se. Men man kan også finde på andre måder. Der er også andre moderne monogrammer. Til det, der må I bruge computer til at søge på til hjælp. Og så vil jeg gerne have, at I tegner monogrammerne på papir først. Og så bagefter, så skal vi have dem over på stof. Og der er 3 valgmuligheder for over på stof på. Der er rodere dem over. Og det er klart, så skal vi have tegnet det som korsting først. Så er der stoftryk. Og så er der en applikation. Og applikation, det betyder, at man klipper det ud og stryger det over på. Og så skal I så sy det som et flag til sidst, ikke? Så værsgo at gå i gang. Altså, jeg printede bogstaverne ud, og så tegnede dem op på bogen, altså sådan, og satte dem sammen der. Og så tog jeg mønster og tegnede det op på bogen, altså efter jeg havde printet ud, og så tegnede det på. Så blev det flot. Jeg skal til at sy mit flag. Okay, og det der er din monogram? Ja. MG, hvad hedder du? Marie Gorte. Marie Gorte. Og du har valgt, at det skal være et hvidt flag? Ja. Og hvad farve skal dit monogram så være? Sort. Okay. Og hvordan vil du lave det? Jeg vil stryge det, så det kommer helt på. Du vil lave det som en applikation? Ja. Okay, godt.